Og nu kommer der 2 Landauer, og den ene her er jo lidt speciel, fordi den er malet hvid bagpå. Og det var i 1940, da tyskerne kom, så havde vi mørklægning, og skulle vi have bagskærmen på cyklerne malet hvid. Og så siger kammerherren på Engelholm, så må I også male Landaueren hvid. Og en mørklægningslygte. Mørklægningslygten, som man også skulle have på cyklerne dengang. Landaueren var meget populær. Her har vi den som lukket vogn. Her kan den lukkes op, og kalechen kan gå ned til begge sider, så man har en dejlig åben vogn. Her er familien Snedorfs våben, det hed Wolf, og det er en ulvehoved med initialerne nedenunder. Hønnerne de mangler, og det gør de næsten alle Landauer, der har stået på større gårde. Fordi de her gårde, straks efter krigen, fik de deres bil igen, og samtidig så kom Ferguson-traktoren og Fordson-traktoren, alle sammen med et jernsæde. Og så lånte de hønnerne, men de har aldrig fået dem lagt tilbage. Denne pragtfulde omnibus her er fra 1860, og den kommer fra godset Torbenfeldt ved Mørkøv. Og den fik de, da jernbanen kom til Kalundborg. Og når man så fik gæster, så skulle de jo med det her nye tog, og der var ingen taxaer, så man hentede selv sine gæster på stationen. Og ved Mørkøv station steg vogntjeneren ned og hjalp gæsterne ind og deres bagage op på taget. Og I kan godt se, at gæsterne dengang, de blev mere end en lørdag og søndag. De blev måske 14 dage, 3 uger, og derfor er der så mange kufferter deroppe. Solgardiner, det originale indtræk fra 1860, alt sammen er originalt her. Her er en klap her, som kan lukkes op, og vinduet kan sænkes ned i døren, og så er der dejlig luft igennem sommerdage. Når man kører om aftenen, bliver lygterne flyttet herud. Det der, det er, når vognen skal skubbes ind i vognporten. Portene var ikke så brede, så at lygterne fylder for meget ud. Så derfor har man lavet, så de kan komme derind. Sædet deroppe, gæsterne dengang, de havde tynet med. Og dem, der ikke ved, hvad tynet er, det er tjenestefolk. Dem kan man ikke have inde i vognen. Så de sidder deroppe. Haslev Andelsmejeri siger mig en hel masse, for da min interesse for hestevognen det startede i 1930, der fik jeg lov at køre med mælkemanden med en vogn med til denne her. Og det foregik på den måde. Han ringer med klokken, og så kommer folk ned på gaden til ham. De har et fad eller en spand med, og så skal de have en potsød, får de her, eller en halv potsød, det var her, og så kunne man få en pæl fløde. Vognen her har kørt ind til 1951 i Haslev. Læg mærke til stavemåden Ymer Sundhed på flasker med 2 A'er. Vognen her er fra det danske petroleumsaktieselskab. Den er fra 1903, restaureret af Dansk Esso, som det senere kom til at hedde i 60'erne. Slutningen af 60'erne blev den overdraget til Svanekjærsamlingen i Sneser,
der lå 11 km syd for Sparsholm. Læg mærke til det her kraftige baghjul, der havde været en alselig last, 2 tons cirka af petroleum, og vejene var jo ikke særlig gode dengang, så jeg kan mærke til, at der er 18 eger i hjulet. Normalt er der kun 12 eger. Carlsbergs ældste ølvogn, den er fra 1912. De vogne, der er brune, det kaldte man materielvogne. Dem, der kørte til butikkerne, de var hvide, og det var byvogne. Man sørger godt for hestene, der er så de kan få vand undervejs, og der er foder med til midt på dagen. Man bremser vognen her, når den er parkeret. Her er et hjul fra Kongens Bryghus i København. Det er det eneste, der er tilbage af deres 75 vogne, og det er en tysk vognsamler i Tyskland, der har fundet det til os. Og I kan se der står KB Wordorfvej, København. KB, Tuborg og Carlsberg havde alle 3 bryggerier deres eget karetmærværksted, så det er forberedt på Kongens Bryghus. Frejlev Mølle og Bageri, der ligger på Lolland. Læg mærke til telefon nummer 6. Mælkeriet Enigheden, som i dag hedder Mejeriet Enigheden, havde 116 mælkevogne og 200 heste på Nørrebro i København. Mejeriet Trifolium og Solbjerg havde det samme på Frederiksberg. Og ud af de 300 mælkevogne, der kørte rundt i København hver dag, er der ikke bevaret en eneste. Det her det er en kopi, ikke i fuld størrelse. Den er lavet af håndværkerne på Enigheden, da de havde 90 års jubilæum i 1986. Skydebjerg Andelsmejeri, der ligger på Fyn, har kørt til 1962 på Fyn. Vi har vist her, at man havde også vinterdæk dengang. Når der var sne, tog man hjulene af, og så satte man miderne på. Vognen har kørt under 2. verdenskrig, og når vi tænker på hygiejnen i dag, det her dejlige bliktag en sommerdag, og der er god solskin, og han kører fra tidlig morgenstund hjemmefra med småkød, måske fars, så kan man jo ikke lade være at tænke på salmonella. Vognen her har jo ikke kunne rumme særlig meget, og når I kigger ind i vognen og så tænker på, at der er jo ikke is i vognen. Han har sat hakkekød fars ind tidligere om morgenen, og ud på eftermiddagen kommer han til jer. Ejner Hansen, Spjelderup, var karetmager i Spjelderup fra 1930 til 1994, der døde han 92 år gammel. Vognen her begyndte han på, da han var 90 år. Og da han var 91 år, var vognen færdig. Undervognen har vi fra en anden vogn, som var i 2 dele, og så byggede han vognen op her. Her er en del af hans værktøj, og læg mærke til saven her, hvordan den er filet, slidt ned gennem årene. Han lavede alt sit værktøj selv. Læg mærke til de fine håndtag på svagtbordet. Og høvlen til indersiden af fælgen. Og så var der en anden høvl, der gik den anden vej til ydersiden. Og også høvle, han selv har lavet.
flot stykke karetmagerarbejde, lavet i en alder af 91 år. Zingala til København havde 3 vogne, der kørte rundt i København før krigen, under krigen og indtil 1947, så gik man over til biler. Vognen her er i en meget god original stand. Læg mærke til betonfliserne, der ligger her. Det var for at skabe balance i vognen. Det er en meget tung vogn, så hvis ikke fliserne var her, ville den være tung for hestene at have på skuldrene. De der last, han havde i, det var te i sådan nogle pakker, og standardpakke, det var 600 grams pakker og 12 50 grams pakker, som var. Og disse pakker vejede jo ikke ret meget, så selvom vognen var helt fyldt, var det jo ikke nogen nævneværdig last, der var i vognen. Så derfor fliserne. Skifterslips fik lavet denne her vogn i 1941. Karetmageren, han er blevet en karosserimager. Selv bilskærmen har han fået sat på. Kassen er bygget til vognen her. Den er ikke flyttet. Det er ikke flyttet fra en bil, som nogen tror. De der damer, de vagte meget forargelse, men det var jo 1941. Der kunne man ikke køre rundt i København med sådan nogle halvbare damer. Man kan se på interiøret her, at det er håndværkere, der har lavet det. Det er dygtige karetmager, som har lavet det her.